gjort det igen. Valg T 2011. Boys, let's go! Benedok, Holm, Silver og Schiller bringer lortet på og gør det endnu fucking vildere. Med hurtige briller på og en masse greasy hår, så vi her for at bringe det på om den bedste uge på året. For du ved, at vi chiller og spiller, rykker lort rundt og laver endnu en killer. Fordi indtil natten må man nok sige, nu tager vi sammen ned og indtager Frankrig. Vi indtager valg 10 år, og det gør vi orddrup, gammel hell op og Øregård. Og det hele, det skal nok gå, for nu tager hele igen Tofte, så lige det okay, okay. Og det gør vi i stor stil, fester hele vejen ned til Frankrig i en fucking stor bil. Og det er slet ikke slut, ven, for vi smadrer hele partybussen. Det var ikke tør, kan fordufte, for vi springer de tyske tanke i luften. Så det skal nok fucke op, ven, med en uge til tonerne af Silver Productions. Det her er valg 10. Halt dig ud af bussen, lejs under jakken. Swagger rundt med skiene på nakken. Nu er jeg klar til at ramme en uges brandnot. Klar til at ramme spændevis af jægershots. Morgen efter så mange kvindelige gæster. Slidt efter gårdsdagens fester. Holder mig for pister. Sidder hjemme med to strikker pilsner. Det var vildt i går, lad op til floor. Gør mig klar på det grease med fast hår. Lad mig klar på dig, grease i mit fast hår. Lad mig klar på dig, grease i mit fast hår. Det her er valg 10. Vi drikker igen sammen med OG. Vi fester igen sammen med OG. OG, OG, yeah. Det her er valg 10. Det her er valg 10, baby. Det her er valg 10. Vi drikker igen sammen med OG. Vi fester igen sammen med OG. OG, OG, yeah. Før var det på OG med sommerkjolen. Nu er det med skitøj på skiskolen. Før var det i den lille skolegård. Nu smiler du frækt til mig på diskoteket store flår. Jægger, bomser, flår rammer hårdt som en uge. Sig det er en syg kombi, så jeg vil gerne hen og sige: hey shorty, jeg er hot for din body. Sker der ladies? Silver. Sker der homies? Silver. Det er jeres drøm, det her. Benedok. Wow, yeah. Og du kan kalde det for lige hvad du sker vil ladies. Men det skal ske ned i valgtid. Og du kan kalde det for lige hvad du det vil.